2.995 kroner per måned. Kære Skoringen-kunder. Lad os sammen få gang i optimismen, håbet og handelslivet igen rundt omkring i landet. Lad os starte en bølge af lokalkarma. Det er at handle lokalt. Det er også at give naboen en hjælpende hånd og vise hensyn med et smil, når vi mødes på gader og stræder. I Skoringen giver vi lige nu 20% på en masse sko fra i din by. Kig forbi din Skoringen og lad lokalkarmaen sprede sig. Ich bin ein Playboy, ein frecher Playboy. Ich bin ein Playboy. Franzi 25 præsenteres af Rød 25. En del af Danmarks sjoveste spilfamilie. Kun for personer over 18 år. Regler og vilkår gælder. Spil ansvarligt. Din frækker. Vil du være med til at sætte dyrevelfærd på menuen? Det vil vi. Frilandsgris er din gang. Dyrevelfærd og solidt slagterhåndværk i et og samme. Grisekød anbefalet af Dyrenes Beskyttelse. Det kalder vi ren dyrevelfærd. Køb frilandsgris hos din lokale slagter i Meny. Excel Pro er den del af Excel Byg, der henvender sig til Danmarks håndværkere. Og i Excel Pro kan vi godt mærke, at der bygges som aldrig før. Vi hjælper håndværkerne med varer til tiden og faglig rådgivning. I Excel Pro står vi altid klar til at hjælpe Danmarks håndværkere, uanset hvor du befinder dig og hvad du mangler. Excel Pro. En del af Excel Byg. Pinsen er lige om hjørnet, og det er din dagligbrug. Så har vi åbent, også i helligdagene. Lige nu kan du for eksempel 35 kroner. Se mange flere tilbud på dagligbrugsen.dk. Det giver nemlig mening at handle tæt på. Tilbage til de største hits fra 70'erne, 80'erne og 90'erne. Det her er Limfjord Mix.